byttehandel. Jeg får min vare, jeg får 3 pakker smøger, så får du en økse. Har I fundet ham? Ikke andre. Han skulle på noget teambuilding med sit arbejde. Hold da kæft. Hej skat. Jeg sidder lige i møde lige nu. Vil du se op, når jeg har ægteskabelige problemer? Nej. Er han voldelig? Nej. Der er ikke noget mystisk ved Martin. Har du boet her i lang tid, eller? Jeg har boet her i... et års tid, eller sådan noget? Nej, jeg har boet her i... i 10 dage. Nå, okay. Vi mænd, vi egner os faktisk slet ikke til at leve sammen med nogen. Er du skæv, eller hvad? Jeg har sgu prøvet alt muligt. Jeg har prøvet løbeklub og en halv Ironman. Men jeg har ikke kunnet mærke noget. Her kan jeg mærke noget. Kommer gummistøvlen, ind og leter til dig.